Lad mig spørge dig om noget. Hvis det at komme i himlen virkelig afhang af, hvor gode vi er, hvordan skulle vi så nogensinde vide det med sikkerhed? Nogle dage føler vi, at vi klarer os godt, men andre dage knap så meget. Der er altid den usikkerhed. Hvad nu hvis jeg fortalte dig, at Bibelen faktisk lærer dig, at du kan vide med sikkerhed, at du har evigt liv, og at det slet ikke handler om, hvor god du er. Jeg ved godt, at du sikkert allerede kender og tror på noget af det, jeg nu vil dele. Men hvis du bare bliver ved mig i et par minutter, vil jeg vise dig direkte fra Guds ord en sandhed, der vil ændre den måde, du ser alt på, hvor enkelt det virkelig er at blive frelst for evigt. Det første, vi skal forstå, det er, at vi alle er syndere, og at vi har brug for en frelser. I Romerbrevet kapitel 3, vers 23, siger Bibelen: For alle har syndet og mangler herligheden fra Gud. En synd er, når vi bryder et af Guds bud, og Bibelen er tydelig i, at vi alle har gjort det. Selv den bedste person, du kan komme i tanke om, er ikke perfekt og har brudt Guds love på et tidspunkt i sit liv. Den dårlige nyhed er, at der er en straf for at bryde Guds lov. I Romerbrevet kapitel 6, vers 23 siger Bibelen: For syndens løn er døden. Så fordi vi er syndere, fortjener vi døden. Det er klart, at vi alle en dag vil dø fysisk, men Bibelen taler om en anden død. Vores sjæls død i helvede, hvis vi ikke bliver frelst. I Åbenbaringen kapitel 21, vers 8 står der: Og alle løgnere skal få deres lod i søen, som brænder med ild og svovl. Det er den anden død. Det inkluderer dig og mig, selvom det eneste dårlige, vi nogensinde har gjort, var at lyve. Så har vi stadig brudt Guds lov og fortjener at komme i helvede. Det handler ikke om, hvor meget synd vi har, eller hvilken slags synd det er. Det handler simpelthen om, at vi har synd, og Gud kan ikke tillade synd i himlen. Svaret er ikke, at vi skal få synden ud af vores liv. Det ved vi alle, at vi ikke kan gøre. Og det ved Gud også. Så han skabte en vej for os, så vi kan blive frelst fra helvede og komme i himlen. Ikke baseret på vores egen retfærdighed, men på Jesu Kristi retfærdighed. Siger Bibelen. Men Gud beviser sin kærlighed mod os ved, at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Gud Faderen sendte sin søn, Jesus Kristus, til verden. Og Bibelen siger: Gud blev åbenbaret i kød og blod. Han var fuldt menneske og fuldt Gud, og han levede et perfekt, syndfrit liv. Han brød aldrig et eneste af Guds bud. Han levede det liv, vi ikke kunne leve. Det liv, vi skulle leve for at komme i himlen. Derefter døde han på korset for vores synder, kom til helvede for os og opstod igen på den 3. dag. Og nu, på grund af Jesu offer, kan vi komme i himlen som en gave, ikke som en belønning. Romerbrevet 6, vers 23 siger: Men Guds gave er evigt liv i Jesus Kristus, vor Herre. Så evigt liv, det er himlen, er en gratis gave. I Efeserbrevet kapitel 2, vers 8 og 9 siger Bibelen: For at noget er I frelst ved tro, og det ikke er jer selv. Det er Guds gave, ikke af gerninger, for at ingen skal rose sig. Jeg plejede at tro, at himlen var en belønning for de gode ting, jeg prøvede at gøre, for min tjeneste for Gud og min indsats for at leve ret. Sandheden er, at jeg stolede på min egen frelse og håbede, at mine gode gerninger ville give mig en plads i himlen. Det var problemet. Jesus var ikke min frelser, fordi jeg prøvede at være min egen. Den gode nyhed er, at alt hvad vi behøver at gøre, er at modtage frelsen som en gave. Den gave, som Jesus allerede har betalt for. Så her er det, der er klart. Vi er syndere på vej til helvede, men Jesus døde for vores synder, blev begravet og opstod igen. Nu tilbyder han frelse som en gratis gave, og det er ikke noget, vi fortjener. Det er noget, han fortjente og tilbyder os. Det handler om ham og hans offer for os. I Romerbrevet kapitel 6, vers 23, står der, at Guds gave er evigt liv, og ordet evig betyder for evigt. Lad mig spørge dig, hvor mange gange har du brug for at modtage en gave, der varer evigt? Bare én gang.
Frelse er en engangsbegivenhed, hvor vi stoler på, at han vil frelse os, og han giver os evigt liv. Frelsen er evig, fordi Jesus allerede har betalt for alle vores synder. Selv de synder, vi vil begå i fremtiden, de er allerede betalt for. Du undrer dig måske, hvis vi bliver frelst én gang, betyder det så, at vi bare kan leve, som vi vil, og komme i himlen? Det er et godt spørgsmål, og svaret er ja, for når vi bliver frelst, bliver vi et Guds barn. Så med den viden, vel vidende, at jeg er frelst for evigt og et Guds barn, hvis jeg bryder hans bud og synder, vil han rette mig her på jorden, men han vil aldrig sende min sjæl til helvede, fordi han er min frelser og min far. Frelse er let, det er en gratis gave, som Jesus betalte for. Men vores vandring med Gud efter frelsen, ligesom ethvert forhold, kræver arbejde, men de er adskilte. Du kan blive frelst og have et dårligt forhold til Gud, men du er stadig hans barn. Hvorfor dette er vigtigt, er fordi, hvis jeg tror, at jeg kan miste frelsen, uanset årsag, så er det, jeg faktisk tror, at min frelse afhænger af mig, og ikke af Jesus og hans fuldendte værk. Hvilket betyder, at jeg stoler på mig selv og ikke Jesus. Når jeg tror, at frelsen er evig, viser det, at min tro er 100% på Jesu offer, og at det er nok til at frelse mig. Det har alt at gøre med, hvad vi i sidste ende stoler på for at komme i himlen, enten os selv eller Jesus. Derfor siger Bibelen i Apostlenes Gerninger, 16, vers 30 og 31. Og de førte dem ud og sagde, hvad skal jeg gøre for at blive frelst? Og de sagde, tro på Herren Jesus Kristus, så skal du blive frelst, du og dit hus. Bemærk, at det eneste, der står, vi skal gøre for at blive frelst, er at tro. I Johannes evangeliet, kapitel 13, sagde Jesus, for således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Du siger måske, nå, jeg tror allerede på Jesus. Og jeg tvivler ikke på, at du har tro på Gud og tror på tingene i Bibelen. Men at tro på ting om Jesus og at stole på ham alene for frelse, er to forskellige ting. Før, når du troede, at himlen var en belønning baseret på dine gerninger, eller at du kunne miste din frelse, så stolede du i sidste ende på dig selv for frelse, og ikke på Jesus. Jeg forstår, at det sætter dig i en ydmyg position, og jeg husker, da nogen viste mig dette, og jeg var nødt til at beslutte mig. Jeg kunne fortsætte med at tro på det, jeg gjorde før, eller tro på det, Guds ord sagde, og ændre, hvem jeg stolede på for at frelse mig. At modtage evigt liv er at holde op med at stole på en anden Gud eller på os selv, og tro, at vi nogensinde vil være gode nok til at fortjene vores vej ind i himlen, og bare fuldstændigt stole på Jesu Kristi død, begravelse og opstandelse, og at det er det eneste, der vil frelse os. Min ven, hvis dette giver mening for dig, og du ser frelse tydeligt for første gang, vil Gud give dig evigt liv, hvis du blot beder ham om det. Romerbrevet kapitel 10, vers 9 og 10 siger, hvis du med din mund bekender Herren Jesus, og i dit hjerte tror, at Gud har oprejst ham fra de døde, skal du blive frelst. For med hjertet tror man til retfærdighed, og med munden bekender man til frelse. Hvis du tror dette i dit hjerte, så bekend det for Herren, og han vil frelse dig for evigt. Jeg vil gerne lede dig i den bøn. Du kan gentage efter mig. Kære Gud, jeg ved, at jeg er en synder, og at jeg fortjener at komme i helvede. Men jeg tror, at du døde for mig, blev begravet og opstod igen. Red mig for evigt og giv mig det evige livs gave. Jeg stoler kun på dig og ikke længere i mine egne gode gerninger. Tak dig, Jesus. Amen.